starte med at tage dækket af Spirit. Han får lige et linnetæp på, så han ikke fryser. Så renser jeg hovedet. Så tager jeg også den her plastikstrikke, som jeg bruger på hele kroppen. Så tager jeg den her bløde børste i bananform for at børste på hele kroppen. Og Spirit får der lige lidt kys på munden. Så tager jeg den her hårde steril fra børste, som jeg bruger på benene. Så tager jeg den her super bløde stribe fra børste, som jeg bruger i hovedet. Spirit har altid flettet hale om vinteren, så den fletter jeg lige ud. Så putter jeg Show Shine i. Så rærer jeg den igennem med den her børste, hårbørste. Og så bliver den flettet igen. Så får Spirit dæk på, og så er han klar til at komme på fold eller på buks.